Programmet præsenteres af Oddset. Kasper Fisker, et 4-0 nederlag, det var jo ikke det værd, man havde på mod Sønderjyske. Nej, det var det ikke. Jeg havde ingen kampen, der havde på, at der kom over 5.000 tilskuere. Fordi at jeg synes, at vi havde leveret en rigtig, rigtig god indsats i onsdags. Og så havde vi glædet os til at levere en god indsats igen. Så vi ligesom kunne få bygget det, vi er i gang med at bygge op her. Og så leverer vi så en pinlig ringe indsats, som vi ikke kan være bekendt. Men det er vel noget, vi skal have. Vi skal rent næste gang. Ja, altså det eneste, der var godt i dag, det var, at der var over 5.000. Alt andet kunne vi ikke bruge til noget som helst. Så altså det, vi skal rejse os mod Brøndby, og der skal komme en reaktion. Hvordan skal den komme? Jamen, bare en sejr. Jeg er fuldstændig ligeglad, om vi vinder 1-0 eller 4-0. Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Vi skal bare vinde over i Brøndby. Så man lærer lidt af, hvad der er sket i dag, og så forhåbentlig hurtigt i baghovedet, så bare videre? Forhåbentlig. Jeg har ikke prøvet at tabe sådan noget før. Vi har før spillet dårligt og tabt 1-0, men ikke 4-0 på hjemmebane. Det er pinligt. Programmet blev præsenteret af Oddset.